Der er jo kun et sted her i Lynæs, der altid er bål, ikke? Ja, og det er bærens cigaret. Vi skal lige have styr på det bål der i aften. Ja. Så ikke det ser så lovende ud. Sindssygt, mand. Sankt Hans aften 2025. Here we go. Det har aldrig været så dårligt vejr til en Sankt Hans. Nej, men vi har jo pakket bålet ind. Bålet er pakket ind. Og der er også så god tid til folk kommer, kan man sige. Ja. Ikke? Men altså, der kommer en front nu her, ikke? Der er inviteret kor. Jeg er sommergrill nede på madbaren. Der er ikke meget sommergrill over det her. Der er ikke meget sommergrill. Man ser jo frem til det, man mander op til det, man køber ind til det, og altid det stort jo, det er klart. Guldet, som vi plejer at sige, 2.000 kroner, 2.000 kroner, 2.000 kroner. Og når man så ser på vejrudsigten, at der står tordenvejr 20 meter i sekundet, så ved man jo godt, det bliver ikke det. Kan du lige prøve at stille land og se, hvordan det føles at stå og grille? Det er en katastrofe. Ja. Jeppe, kan du lige fortælle, hvor kritisk det er med dagens sommergrill? Jamen altså normalt, når vi har Sankt Hans, så har vi jo omkring 500 gæster igennem. Og jeg tror, med det her vejr, der tror jeg godt, vi kan skære de første 200-300 af, eller sådan noget af den stil. Ja. Altså eventsene herude er jo sindssygt vigtige, fordi at, man kan sige, der kommer tit en masse nye mennesker. Det er noget tradition, noget tilbagevendende, og det er noget af det, folk sådan husker, kan man sige. Og forbinder stedet med, som måske ikke har deres hverdag hernede, kan man sige. Og det er også noget af det, vi synes, der er det sjove ved at have det hernede. Det er, når vi laver nogle af de der store arrangementer. Det er nogle af de dage, man husker. Både som personale og som gæster og alt. Så de er sindssygt vigtige. Ej, det er noget lort, det her. Ja, vi går ind igen. Ja, abort the mission. Jamen altså, i dag der er det jo Sankt Hans. Og det er sådan, hvad kan man sige, det første af de der lidt større events, vi har i løbet af sommeren. Så starter koncertsæsonen lige om lidt. Det er hver fredag, de næste 5 fredage. Vi starter ud med Jada, er det sådan? Det bliver rigtig fedt. Med Lebert, Pernille Rosendal og Dorte Gerlach. JJ Paolo. Ja. Virkelig god stemning. Og så er der jo en masse forskellige små events inde under halvtaget. Quizzer. Banko. Surfcamps for børnene. Vi kan jo også godt sige, der kommer jo sommerbio i år igen. Det var noget, vi lavede for 5 år siden. Ja, det bliver lidt vildt. Ja. Altså jeg tror, når vi har de der lidt større events, så tror jeg tjekker Yr og sejladsudsigten og hvad der ellers er af vejrapps minimum 50-60 gange bare i løbet af dagen. Ja, vi er lige orkanens øje nu her. Ja, men der skulle komme... ja, vi er der nu, ikke? Vi er også meget afhængige af på vores, hvad kan man sige, vores drift årligt, at vi har de der store arrangementer. Ja, det er lidt op ad bakke det her. Ved du ikke, hvorfor de drypper så meget? Det betyder, at vi kan holde snuden i vandet på nogle andre ting også, når vi har de der, og vi har noget, hvor der kommer så mange gæster med indover. Så det er sindssygt vigtigt for økonomien på stedet også. Det er der ingen tvivl om. Vi bliver nødt til at sætte nogle flere stole op herinde, hvis det bliver sådan et her vejr. Ja. Det skal nok stoppe. Det er sikkert og vist. Vi holder fast. Så jeg er altid vild, sådan, går og være vildt nervøs over, kommer folk nu, og hvad synes de, og frem. Du ved, så man er meget sådan ærkær i virkeligheden omkring det man ligesom laver, og man satser jo også ret stort på de ting altid. Regnen er på vej væk. Surferen kommer også. Så det er jo sindssygt vigtigt, at der kommer nogle folk. Det skal nok blive godt alligevel. Sådan. Så bare 10 liter benzin, så kører det. Så kommer folk sgu alligevel. Det er meget rørende egentlig, faktisk. Så blev det Sankt Hans aften alligevel. Vi er nogen, der har stået og kigget ud på vejret og tænkt, det blev det ikke. Men her står vi. Ja, det betyder virkelig meget at stemple ind i det at være et event til det at være en tradition. Det synes jeg er enormt meningsfyldt, fordi man er med til at hvad kan man sige, lave noget fast indhold i nogle af dem, der kommer og har meget liv. Og det er bare en fed ting at lave. Det tror jeg, det må nogle gange være målet i at lave events. Det er jo helt fantastisk, at det så kan ende sådan her. Det synes jeg, altså det vildeste. Og så Lynæs leverer igen, ikke? Full circle, ikke? Fantastisk. Vi gør det igen næste år. Nu skal ham der bare i seng. Du går op til mor. Nej.